Her er Simone med Ny Guinea-papegøjen, edderpapegøjen, og du har lavet en kommando, Simone, til Ny Guinea. Jeg kan du prøve at vise det? Og flot. Sørme godt. Og så har vi hunden her, den røde hund, som er så flot. Og den er altså ved at også få rigtig god kontakt med den. Nu skal den lige vende sig til at der er et kamera. Men altså, den er begyndt at få tillid til os og også komme op på hånden. Og i og med også Simone, hun er vedholdende med at træne papegøjen. Og så er vi ved at lære den at komme op på hånden her. Bare det, den har foden op, sit ben op på hånden, er det en god træning. Først sad den op i træerne og bare sad og kiggede på os, og nu er den nede ved os. Og jeg synes, det er imponerende at se, at den her flotte grønne papegøje her også har fået kontakt med den. Kan den også vinke, Simone? Nej, men den kan dreje rundt i hvert fald og sidde der på hånden. Det er rigtig, rigtig godt. Begge ben op for første gang. Det er rigtig godt. Og så får den en godbid. Det har den ikke gjort før, at sidde sådan her. Den har været her cirka 4 måneder, og det har taget cirka 4 måneder at få den kontakt med den. Det er en møjsommelig træning. En af verdens smukkeste fugle. Ny Guinea edelpapegøje. Rigtig flot. Det var godt. Dygtig. På et tidspunkt vil den også kunne være med i træningen. Det tager bare lang tid. Op. Dygtig. Så er der nogle. Så kommer Ny Guinea for første gang nogensinde flyvende hen for at være med. Det har den aldrig gjort før. Det var da imponerende. Meget skyfuld. Sky og sjældent fuld. Lige pludselig vælger den selv at tage kontakt. Det var dejligt. Pragtfulde blå indervinger og helt rød krop. Og Bordeaux-rød. Fantastisk fugl. Dygtig. Op. Det var flot. Dygtig. På den måde opbygger man tillid til papegøjerne. Og ved at give ros og godbider. Og så bevarer roen hele tiden. Lyseblå. Dygtig. Det var flot, lyseblå. Det var godt.